Jamen, velkommen her i Bocuse d'Or køkkenet. Mit navn er Kenneth, og i dag der skal I se lidt om, hvad vi render og roder med her i Bocuse d'Or land. Altså i forhold til den stil, som vi skal lave. Der er det jo, når man er fra Danmark, nogle forskellige ting, som... Altså, en ting er, hvad vi selv synes, vi er kendt for, men... Det kan være svært, hvis man er fra Spanien, lige præcis at vide, hvad er det nu lige præcis Danmark, de er kendt for. Hvis man ikke lige tænker vikinger, eller Lego, eller Metallica måske, ikke? Men inden for madens verden, så er det jo i de senere år, at vi jo sådan blevet fornuftigt kendt, ikke? Med nordisk gastronomi. Det handler jo om at finde den røde tråd igennem det hele, sådan at man spiller på alt, hvad der kan være, lige for udseende. Selvfølgelig alt vores køkken med smagene, det er jo, at du skal ligesom have noget danskhed ind i de smage, ikke? Lige her, så er det måske ikke så god en idé at lave soja, eller det kunne være paprika, eller når man gerne vil prøve at repræsentere Danmark, så skal man prøve at finde nogle lidt mere gode danske råvarer. Det kan være hvide asparges, det kan være kål, det kan være nye kartofler, det kan være nogle af de der ting. Nogle af alle vores urter her i Danmark, ikke? Strandurter, skovsvampe, skovurter. Nogle af de ting der, som der er en lang tradition for. Tilpasninger i forhold til konkurrencen, det sker hele tiden. Vi tilpasser til det sidste. Det er klart, at de store hovedemner nu, de ligger sådan rimelig fastlagt, og der kommer vi ikke til at ændre en hel masse. Men der kan være mange små finish detaljer og andre måder lige at se tingene på til det sidste, hvor vi siger, okay, det her det bliver faktisk meget bedre ved at ændre det, og så ville det jo være dumt ikke at gøre det. Så er konkurrencen også i konstant udvikling. Altså, man skal virkelig være en dygtig kok for at gøre sig fremme, hvor det er rigtig sjovt. Grunden til, at køkkenet det er indrettet sådan, som det er her, det er jo fordi, at det er man til den konkurrencesituation, som vi kommer ned og står i. Og det er super vigtigt. Altså, den bedste reference, man også tit kan bruge inden for konkurrence af mad, det er jo... Det er jo ligesom for et fodboldhold, altså det ville være svært for det danske landshold at spille på en 7-mandsbane, og når de så skal spille kamp, så skal de faktisk op og spille på en 11-mandsbane. Derfor så skal man bare have det køkken, som er man til på dagen. Jeg skal forestille dig, at man er i en kæmpe stor hal med 10.000 ellevilde tilskuere, som huder og trummer og gør ved, ligesom hvis det var en, ligesom hvis det var en håndboldkamp. Og det betyder, at så noget som lyd, det kan man ikke rigtig høre, fordi at der er så meget støj. Sådan noget som minuture, dem kan man ikke høre ringer. Løgene, der syder, eller et eller andet, der er ved at koge over, eller hvad det nu måtte være. Og det kan behøves sikkert være spiselige urter, det kan være hvad som helst. Det kan være purløsknopper, det kan være de der kastanjeskud plukket sidste gang. Ja. Christian, han er blevet valgt, fordi at han selvfølgelig er en super dygtig kok. Så det, som har varet rigtig meget i udvalgelsen der, det er jo sådan, når man har en stærk psyke. At, hvad kan man sige, kandidaten er jo ham, som hele tiden skal rende rundt til alt muligt andet, hvor Christian tit ofte så kan komme til at stå med de knap så spændende opgaver, og har han investerer lige så meget i det her, som jeg gør. Og er her lige så mange timer, og laver lige så meget. Det er ikke sådan, at under konkurrencen, at tingene er delt op sådan, at jeg laver kød, fordi det er det svære, eller... Det er selvfølgelig noget præcisionsarbejde, som skal passes, men Christian kan lave lige så de samme ting, som jeg kan. Så derfor er han lige så vigtig del af holdet. Det er bare sådan lidt uretfærdigt det der med, at man kan sige, der er en kandidat og sådan en assistent. Så derfor så psyken har været det, altså at der sidder et godt hoved på ham, og han sådan hviler lidt i sig selv. Og det kan jo være en stor udfordring, når man er under 23, som Christian er. Christian og jeg skal kunne vende alting. Og det gør vi jo også, og vi er jo langt fra enige altid, og det har vi også talt om, at det er måske også en styrke. Vi har jo først lært hinanden at kende for 6 måneder siden, så derfor så er det jo også noget, der er ved at udvikle sig. Det er ikke sådan, at vi kan tale om en livslang samarbejde, fordi det er det slet ikke. Det er ungt og spædt, og Christian er først blevet lukket ind i Bocuse d'Or-verden nu. Altså, jeg har sådan gået og joket med ham og sige, jamen, han er vant til at spille i Superligaen, og nu skal han op og spille med i Premier League, og det er et skridt op, og det er der helt vildt mange udfordringer i, og det er der både for Christian, men det er der i høj grad også for mig, så det tror jeg helt lige. Konkurrencen den fylder rigtig meget lige i øjeblikket, det er der slet ikke nogen tvivl om, og nu er vi også her 4 uger før vi skal afsted, så der er det sådan noget en 12-14 timer om dagen, ikke? Men vi prøver så vidt det er muligt at holde fri om søndagen. Så er det jo heller ikke nogen hemmelighed, når vi går her i København, så
så er København jo skøn, men når det er sommer her, så, så savner jeg da Nordjylland helt vildt i øjeblikket. Altså, gå en lang tur ved Vesterhavet nu, det er ikke nogen hemmelighed, det savner jeg helt vildt. Nu skal vi på den anden side af den 12. juni, vi skal lige ned og levere en 100% præstation, og så, så får jeg lidt tid til at komme hjem til mit elskede Nordjylland, så det glæder jeg mig til.